God formiddag og velkommen til vores lille seance her i et studie på Kalvebod Brygge. Det er en af flere seancer i anledning af folkemødet. Jeg hedder Trine Sig, jeg er journalist, og det er mig, der styrer de tre seancer i dag. Og øh, vi plejer at være i arbejdsmiljøloungen over i øh, Allinge. Det plejer at være både hyggeligt og sjovt, og øh, det er lidt svært ikke at have den kontakt, vi plejer at have derud, men jeg er sikker på, at der sidder nogen af jer, der trofast plejer at komme i teltet øh, derovre. Det er også godt nok at stå her. Og jeg skal lige komme med nogle praktiske oplysninger, inden vi går rigtigt i gang. Og øh, jeg skal gøre opmærksom på, at I må meget, meget gerne skrive kommentar og spørgsmål i vores chat i højre side af skærmbilledet i QA-feltet. Og når I har skrevet, så skal I huske at klikke på den knap, der hedder Ask. Og har I problemer med teknikken, så, er der, så trykker I på supportknappen, og så er hjælpen tæt på. Og så skal jeg også sige, at hvis I ikke har tid til at få det hele med i denne her omgang, eller der er noget, I gerne vil gense, så bliver det, seancen her lagt op senest i morgen formiddag, og så kan I gå ind og kigge på den på arbejdsmiljøloungen.dk. Vores tema nu hedder, hvor går grænsen? Hvad er acceptabelt, og hvad er ikke acceptabelt? Hvem bestemmer, hvad der er acceptabelt? Hvad er ledelsens rolle? Hvad er tillidsrepræsentantens rolle? Hvad er HR's rolle? Hvad er kollegaens rolle? Hvad er vores roller i det hele taget? Og der i Mituban, bølgen hervede, det var ikke det rigtige ord, men er den da den havde sit tag i USA, der reagerede vi ikke så meget herhjemme, men nu er der virkelig gang i debatten, efter at Sofie Linde pludselig på solo galaen øh, satte fokus på spørgsmålet. Der er stadigvæk mange landvindinger, tror jeg roligt, man kan sige, øh, som venter på at blive indtaget, og øh, vi tager fat i det spørgsmål i dag via nogle dilemmaer, som vi diskuterer. Og her hos mig har jeg Anja C. Jensen, der er næstformand i HK Privat. Velkommen til dig. Tak for det. Og arbejdsmiljøchef Lars Andersen fra Lederne, som også er ligestillingschef. Tak skal du have, Trine. <laughs> Og øh, vi har også nogle afstemninger, som jeg håber, at I har lyst til at være en del af. Lad os lige starte med Anja, dig. Har du været involveret i en sag... Øh, inden for den her emnekreds, hvor du med den indsigt, du har i dag, tænker, det skulle jeg måske have rådgivet anderledes om, eller taklet anderledes? Øh, ja, altså det, det har jeg i meget høj grad. Jeg har både en, jeg har været involveret i sager som en del af det, og arbejde i en fagforening, mm. øh, men også personligt oplevet ting, som jeg tænker, i dag med min viden, vil jeg have gjort noget andet, øh, fordi jeg er mere opmærksom på det her med, at det er okay at ødelægge den gode stemning, eller den såkaldte gode stemning. Øhm, og det er jo i virkeligheden et af de tabuer, vi har en aller, den allerstørste opgave med at bryde, at, øh, at vi tør tale om det, og vi tør sige fra, måske primært på kollegaens vegne, og ikke så meget på egne, for det er meget svært. Kan du gå lidt tættere ind i den sag? Du behøver ikke at personliggøre den. Jamen, ja, ja, det kan jeg godt. Øhm, I virkeligheden er, er der nok flere eksempler. Og, og når jeg siger, at jeg ville have taklet det anderledes i dag, så må jeg også bare sige, at, at jeg til øh, tilpas rapkæftet og med masser af selvtillid stadigvæk kommer i situationer, hvor jeg ikke helt ved, hvad jeg skal stille op. Altså, hvor jeg nærmest fryser. Øh, men, men den sag, jeg tænker på sådan helt konkret, øh, var en, øh, en sag for et, et medlem, der blev udsat for nogle, nogle meget ubehagelige ting. Altså en meget ung kvinde der blev udsat for nogle meget ubehagelige og direkte seksuelle ting fra en arbejdsgiver. Og det blev håndteret meget individuelt. Altså, jeg, jeg fokuserede meget på, på den, det enkelte medlem, hvilket jo også er vores opgave, mm -hmm. men, men tænkte ikke så meget over det der med at inddrage hele arbejdspladsen. Altså, hvad er der sker på en arbejdsplads, hvor det her overhovedet kan opstå? Øhm, og den, den kultur, der er, som... Øhm, og jeg vil ikke sige, at, at åh, have mange steder på danske arbejdspladser er kulturen syg, men der hersker jo sådan en. Det taler vi ikke om. Det er nok noget, der sker herovre i hjørnet. Og, og måske kan hun også godt lide det. Eller, uh, hvad sker der med mig, hvis jeg, hvis jeg siger fra på min kollegas vegne? Mm. Og det er simpelthen noget af det allervigtigste. Mm. Det tror jeg, vi er fuldstændig enige om her. Lars, hvad siger du? at der en situation, som du ville have taklet og rådgivet anderledes i, hvis du havde haft den indsigt og viden, som du har i dag? Du har jo været, mm. været arbejdsmiljøchef i rigtig mange år mm. efterhånden. Jo. Der er masser af situationer, hvor jeg er blevet klogere, og jeg var, hvor jeg har en helt anden adfærd. Jeg er også på et tidspunkt gået over til at blive leder, og det giver altså også en helt anden måde at se på de her problemstillinger mm. på. Men når jeg tænker tilbage på det der med at blive klogere, så tænker jeg faktisk tilbage på en af de allerførste beskæftigelser, jeg havde ude på en plastikfabrik, hvor jeg som nyansat ung oplevede et meget seksualiseret miljøkultur derude, hvor der var utrolig meget fokus på sex og køn det var en arbejdsplads, den jeg var på, eller i hvert fald en mandeafdeling. Og der var mange, som var meget, i hvert fald et par stykker, som var enormt eksplicit omkring deres seksualitet. Og jeg sad der, som, eller stod der som ung og tænkte, på den ene side, det var spændende, det var fascinerende, men også synes det var meget mærkeligt. Mm. Men, men, jeg oplevede også det her på den her arbejdsplads på den måde, at der var, jeg havde en kammerat, som også arbejdede, og vi var startet op samtidig derude. Han, han var smed på den her virksomhed. Han fortalte, kom ned til mig en dag, så siger han, at han havde kørt vejlevator med to af pigerne, eller kvinderne, over fra og de havde stoppet levateren, elevatoren. og så havde de så sagt, Nå, kammerat, er du med på noget? Og han sagde, at jeg blev kår rød i Femhøren, og så stod vi og snakkede omkring de der ting. Men det var ikke sådan, at vi tænkte, det var noget, vi skulle have stoppet, eller det var noget, vi skulle sige til nogen. Altså, det var mere sådan en forundring, og sådan en, hvad pokker er det her for noget? Og det har altså ændret sig. Tonen på arbejdspladsen, det tror jeg altså, ikke tror, det har ændret sig kolossalt. Altså hvis jeg ville, altså, altså så ville jeg i hvert fald meget gerne se mig selv, og mig selv i min lederrolle, hvis jeg bare havde set noget, der lignede på min egen arbejdsplads, så ville jeg skride ind over for det. Men, men det her var jo også med omvendt fortegn, kan man sige. Ikke? Det var nogle kvinder, der bød sig til, og, og ikke den vej, vi normalt øh, oplever øh, sexisme. Så det havde måske også en effekt på, at, øh, at, der ikke var så meget, at det måske mere var sjovt, end det var noget andet dengang. Den det ved gang. Jeg ikke. Altså, til, at der er meget fokus på kvinder, det er, fordi det er flest kvinder, der oplever den slags mm -hmm. ting. Det tror jeg er givet, men jeg mm -hmm. tror ikke, vi skal at lukke øjnene for, at det her er altså også problemstillinger, som, som rammer på forskellige andre fronter, også når vi snakker seksuelt øh, i forhold til homoseksualitet. Øh, mm. Der er også nogle kulturforskelle, øh, som er interessante her, at gå ned og kigge på øh, på arbejdspladsen. Hvad tænker du Og der er også på? mænd og kvinder, for, fordi vi har meget forskellige grænser, som det er også rigtig vigtigt at være opmærksom på her i forhold til, at det, den ene synes, sådan set er meget øh, sjovt og hyggeligt og muntert, det kan den anden faktisk øh, opleve som temmelig grænseoverskridende. Ja. Øh, og, og, og det kan have forskellige konsekvenser, altså her der, sådan som jeg husker det, det er 40 år siden, så, så rødste vi det deres, øh, men det er da ikke mere sådan, at jeg ser stadigvæk den samme kammerat, vi spiller kort en gang imellem, det er ikke så mange måneder siden, vi faktisk snakker omkring nogle af de der hændelser, også i lyset at der nu var kommet så meget fokus, fokus på, på seksuel sikane, mm. øh, omkring nogle af de oplevelser, vi havde dengang, mm. så det er jo stadigvæk noget, der sidder i os på en eller anden måde, mm. øh, om ikke som et traume, det er da noget, der har gjort enormt indtryk på os. Ja. Du stod og før. Ja, men det er fordi, at, at den der historie i, øh, i elevatoren med den unge mand og, øh, og de her to kvinder, altså kvinder kan jo også være krænkere. Ja. Og jeg tror i virkeligheden måske i forhold til tabu og skam og det der med at sige fra, altså så tror jeg i virkeligheden, det er ofte sværere for mænd, fordi der er sådan en eller anden opfattelse af, at altså skal man være ekstraordinært frisk og ekstraordinært klar på den. Øh, så, så jeg tror ikke, det er nemmere, når mænd bliver udsat for det. Og så nævnte Lars øh, homoseksualitet, mm. og det vi jo i hvert fald ser i mange af de undersøgelser, som vi laver i HK i forskellige, øh, i forskellige sektorer, det er, at øh, er homoseksuel eller, eller folk, der ikke øh, er heteroseksuelle, har en anden øh, seksualitet end en normen, de har altså dobbelt så stor risiko for at blive udsat for krænkende adfærd. De har meget, meget svært ved at være sig selv på arbejdspladsen, netop fordi det her med seksualitet, det er bare svært at håndtere på en arbejdsplads. Derfor så er det også det, der, vi, så tror, det er et vigtigt fokuspunkt, at have fokus på kulturen, altså ja. på den måde, vi er sammen på på arbejdspladsen, og få en snakke om, hvad er det der, hvordan er man professionel på en arbejdsplads. Ja. Og Det er jo ikke det samme, som at sige, at vi ikke godt må også socialisere, ja. og det også at vi må, må, må mure os med hinanden og sige noget til hinanden. Det skal bare være inden for, for de rammer, øh, så det stadigvæk kan beholdes på vandet. Det har noget med kulturen den måde, vi vi gør tingene på. Og der spiller vi jo alle sammen en rolle, men det, kan vi jo, det vender vi jo nok tilbage til på ja. Ja. vis. Men jeg tænker, er der, er der fokus nok på kulturen? Fordi nu går den så meget på kvinder, ikke? Og, og man kan jo se også, ikke mindst i nogle andre lande, hvordan de homoseksuelle pludselig har fået det rigtig, rigtig svært. Så, så, er det der, vi egentlig skal dreje fokus hen nu? Altså i hvert fald, så synes jeg, at det er det rigtige sted at, at gribe ind. Øhm, og at man også, både fra ledelsens side og fra kollegaers side, øh, at for, for tale sammen om, hvordan får vi skabt hvordan får vi startet snakken? Mm. Altså, hvordan får vi taget dialogen på arbejdspladsen? Mm. Øhm, og hvordan... Altså, fordi, fordi det er jo ikke nemt. Altså, Lars og jeg sætter os jo ikke bare ned over et hjørne og siger, nå, hvor din dine grænser henne? Mm. Det vil i sig selv mm. måske være en lille smule grænseoverskridende. Men det at gøre det på sådan en ordentlig faciliteret måde, øh, og der ved jeg, at Lars i hvert fald også øh, har taget øh, vores kort med fra den her kampagne med Hvor går grænsen? Altså nogle kort, som man nemt kan tage med sig, at sidde og øh, at tale om på arbejdspladsen, fordi det vi hører fra de mange, der har brugt dem, det er det her med, hold da op, sikke en overraskelse, eller altså sikke et chok nogle gange, hvor stor forskel der i virkeligheden er, som du også siger, på vores grænser. Mm. Altså det, der er grænseoverskridende for mig, er måske fuldstændig ligegyldigt for min sidemand, eller også lader han eller hun som om det er ligegyldigt, fordi der er jo også er det her med, at vi skal jo, altså noget af det værste, du kan være i Danmark, er borneret. Ikke? Altså, mm, yeah. øhm, så, så, det er jo også sådan det her frihedsprincip, øh, øh, som vi gerne vil tale om. Og det er glimrende, men vi skal altså personligt på hinanden. Ja, og det der med, at det heller ikke er individer. Altså selvfølgelig er der, er der individer bag ved de her ting, og der, man skal tage nogle skridt ind, når det sker, og, og det er jo nogle mennesker, der står bag ved de her. Men det der med også at være opmærksom på, der ligger nogle ting bag For hvis man kun går efter individerne, så risikerer man sådan set, at der opstår nye nye sager, altså nu er der nogle sager frem i pressen i dag mm. igen, hvor der er noget, der peger på, at den har været helt gal med måden, at man, man drev butikken på. Ikke? Så det er jo helt sådan noget med, hvordan border du folk ind, hvordan får du klædt folk på, mm. hvad er det for en, mm. en virksomhed, du kommer til her, hvad er i orden, hvad er ikke i orden. Det er jo ikke et spørgsmål om bare at bare sætte det ned i en politik, at det står et sted, at vi behandler hinanden med respekt, men det er jo det der med, at man så også får det masseret ind i sin organisation, så det bliver en del af ledelsen, er en del af det gode kollegaskab, at uh, vi får brugt de aktører, der er på arbejdspladsen, tillidsrepræsentanter og arbejdsmiljørepræsentanter i forhold til at opretholde en god kultur, og i det her tilfælde en god kultur, i forhold til at forebygge og håndtere chikanesager. Nu øh, nævnte Anja, at du har taget dine kort, men det kan være, at det er tid til et lille salgsfremstød. Ja, det er faktisk ikke mine kort, og det synes jeg faktisk er en del af pointen, fordi det er en del af det her, hvor går grænsen, ja. hvor vi i arbejdsmiljøet, alle de organisationer, der sidder, som dækker hele arbejdsmarkedet, både arbejdsgiver og lønmodtagere og har lavet den her hjemmeside, hvor vi meget gerne skulle give jer nogle nogle altså ude på virksomhederne nogle gode redskaber til det her. Og det, der vi ved, det er, at det kan være svært. Det spørgsmål, du stillede til os i starten, hvad har I oplevet? Mm -hmm. Det kan faktisk godt være rigtig svært for mange mennesker at gå ind og svare meget konkret på, specielt hvis man skal fortælle om noget på den nuværende arbejdsplads, og det involverer nogle af dem, som, som er der. Men ved at tage udgangspunkt i nogle dilemmaer, øh, så kan man faktisk komme til at diskutere det, sådan lidt øh, væk fra, man alligevel med den alvor, at vi selvfølgelig mm. på en eller anden måde snakker om det, der foregår mm. på arbejdspladsen her. Og så kan det måne ud i, jamen har vi også noget hos os, vi skal have arbejdet med i forhold til at kunne både forebygge og håndtere. Så det er en god måde øh, for en leder, for en tillidsrepræsentant, at få sat det her på dagsordenen på et personalemøde. Det er godt. Så lad os gøre det. Og øh, vi har et dilemma her, som hedder som følger. To kolleger har tidligere haft en gensidig flørt. Den ene fortsætter med at lægge an på den anden, som du ved ikke er interesseret. Altså to kolleger har tidligere haft en gensidig flørt. Den ene fortsætter med at lægge an på den anden, som du ved ikke er interesseret. Og I må meget gerne være med ude på chatten også. Vil I gøre noget? Og hvem skulle gøre noget? Øh, ja, altså hvis jeg var, nu, nu tænker jeg en situation, hvor jeg er kollega ja. med de her to, ja. øhm, og der vil jeg først og fremmest øh, gå til vedkommende, som blev udsatte for det, vedkommende, mm -hmm. som jeg kunne se, ikke havde det godt med det, øh, og tage en snak øh, og finde ud af, øh, dels hvor hvor dybt ligger det i dig, mm. øh, og, og hvad er dine oplevelser af det, er de de samme som mine? Fordi en ting er jo, hvad jeg ser, noget andet er, hvad, hvad vedkommende oplever, Øhm, og så øh, måske fortalt om, okay, hvad er vores næste skridt, hvad skal vi gøre her, hvad kunne du godt tænke dig, jeg gjorde? Mm -hmm. Fordi det, vi ved, er, at kollegaer i, desværre i alt for høj grad bliver en lille smule berøringsangst over for det her, og ikke tør sådan, gribe det an og tage snakken. Øhm, og det, synes jeg, det er det første skridt. At jeg som kollega ser, at jeg har en kollega, der øh, bliver udsat for noget ubehageligt, mm. og fortalt med hende eller ham om det, jeg ser. Og hvad, hvad er det så, vi kan gøre sammen, eller hvad kan jeg gøre for dig? Øhm, og så er det selvfølgelig klart, alt efter hvor alvorligt det er, og hvor dybt det stikker, er det næste skridt så, jeg siger til vedkommende, at jeg insisterer på at gøre noget mm. ved det, eller at vi sammen finder ud af, at det, det skal vi gøre, og så skal vi måske gå til Arbejdsmiljøorganisationen, hvis mm. der er sådan en. Øhm, udfordringen er jo, at, at vi har stadigvæk. Jeg er enig med Lars i, at, at tonen har ændret sig. Der er rigtig mange virksomheder, hvor det her vil blive taget alvorligt. Vi ser desværre også, at særligt nogle af de her meget præstationsprægede virksomheder, der er det altså stadigvæk et kæmpestort problem, at man bliver ja, på grund af en kultur, og vi ser også ja, mm -hmm. øhm, altså at der er en eller anden rytme, man kommer ind i, man bliver måske en lille smule fart øhm, Så det er vigtigt, at man som kollega reagerer på det, man selv mærker. Mm -hmm. Ja, så du... Jamen, jeg synes, at det her det er et rigtigt rigtig dilemma. Det er et rigtigt godt dilemma at forstå på den måde, at, at der, der er ligesom nogle forudsætninger. Altså, er det et problem? Er det ikke bare de to, der skal klare det her? Yeah. Altså, skal ledelsen overhovedet gå ind og interessere yeah. sig for? Det må de da selv finde ud af. Altså, de har haft en fløj, det må de da sådan yeah. selv være ansvarlige for, og så må de også selv rette op på det. Problemet er bare, at hvis det her udvikler sig til en egentlig sikanesag, så kræver det jo også, at man er opmærksom i tide og griber ind, før det bliver til en sikkerhedssag. Så man kan jo alligevel ikke helt lægge den fra sig, så jeg er sådan set meget enig med, med Anja i, man må ligesom tage en snak og ligesom tage en føling med, hvor er vi henne øh, i, i den her sag. Men det er da klart, at sådan en type sager her, de vil jo løse sig øh, langt hen ad vejen ved, at parterne selv finder ud af at og, og, og klare de her ting. Vi må bare ikke læne os tilbage og tro på, at problemerne bliver, bliver løst af sig selv. Vi skal holde øje med de der øh, sager, ikke? Vel, altså, en ting er, at man som god kollega, som Anna siger, kan gå ind og sige noget. Men, men jeg tænker, at der må være nogle funktioner uden for kollegaen, hvor det kan være svært at gøre noget. Altså, skal min leder virkelig gå ind og blande sig i den? Lad os nu sige, at der er et ulige magtforhold. Altså, ja. Hvis jeg nu lægger den præmis ind og så siger, at ja. mellem de to der er et ulige magtforhold, der gør, at den, den ene måske kan bruge det her over for den anden, mm. jamen så får du en dimension bygget ovenpå her, der gør, at jeg synes, der skal ens sanser skærpes yderligere en gang her. Så det jeg siger, det er et rigtigt dilemma, hvor man må prøve at sige, hvad er det egentlig for nogle ting, der er på spil her, og hvad er ens forkendskab til, at er de selv i stand til at håndtere de her ting? Og heldigvis, som du siger, Anja, så er det jo blevet lettere at sige fra, altså, og det skylder vi jo mange af dem, som så rent faktisk er stået frem. Du nævnte Sofie Linde, men det er jo ikke kun Sofie Linde, det er jo en lang række af kvinder, modige kvinder, der har stået frem øh, og, og fortalt deres historier omkring de her ting, mm. og, og mange har også været ude, altså ligesom jeg nu også står og vi i fællesskab står og siger, at det her, det er ikke noget, der skal foregå på danske arbejdspladser. Det gør jo også, at flere faktisk også er i stand til at tale åbent omkring de her ting på arbejdspladsen. I den tro og forventning, at tingene faktisk også bliver taget alvorligt. Øh, både af ledelsen, men også af tillidsarbejdsmiljørepræsentanter. Og, ja. og det, det tæller jo også med i forhold til, at en sag, man skal gå ind i eller ikke gå ind i. Ja. Vi Lad os lige prøve at få, at få, øh, at få folk med og få jer ja, altså deltager med derude. Har vi kørt den allerede? Den er kørt. Og øh, og svaret var eller spørgsmålet var, hvad er det? Hvem er det, der skal gøre noget? Er det for eksempel kollegaen? Er det lederen? Er det hr chefen eller en helt syv? Noget? Der er jo åbenbart stor øh, opbakning til, at det er kollegaen, der skal gøre noget. Så, så, der, er, der er I jo på, på hold med, med vores deltagere derude. Men, men jeg, jeg tænker, at altså, det der med at få andre ind over en kollegaen, at det kan være... Det kan jo netop også være voldsomt grænseoverskridende, kan det ikke det? Jo, men det det der med, at der er altid mange forbehold, hvis vi er, altså, altså så, så, får vi måske ikke handlet i tide. Og det der er der pointen, vi skal i hvert fald sikre os, at vi ikke får en sikanesag ud af det her, hvor nogen faktisk uh, bliver alvorligt ramt af de her ting. Så er det jo et Ja. Altså, det kan godt være, at man siger, at det vil være rarest og bedst, og det kan der sådan set være. altså det der med at løse problemerne med mm. kilden, mm. så tæt på kilden, og med, med involvering af så, så få parter, som er muligt, det er selvfølgelig det bedste. Men, men du må altså også som leder øh, være vær, vær opmærksom og sikre dig, at der ikke er noget, der udvikler sig på arbejdspladsen. Mm. Og, og det, der siger, det er et dilemma, og det er den konkrete ja. vurdering, og det er ja. dit Ja. Men du er ikke tankelæser, så derfor bliver du også nødt til at gå ud og snakke med nogen for at blive lidt klogere på, hvornår og hvordan du skal handle på det ja. enkelte sager. Ja. Men, men, men man kan jo nemt synes, at det er meget privat. Ja. Øh, også at man har, man har jo selv været en del af, sådan som dilemmaet er sat op, så har, så har øh, den person, som ikke ønsker flørten mere, har jo også været en del af den flørt. Og derfor bliver det jo vældig privat, at nogen går ind og siger, at jeg har set, hvad der er foregået mellem jer to. Og så... men, ja, men det, det private er jo er jo væk, når det er noget, der påvirker arbejdspladsen. Og det, at det kan mm. ske på arbejdspladsen, det handler igen om kultur. Og kultur er sådan noget fluffy noget, mm. men den er vi jo alle sammen en del af. Øhm, og det, man kan sige, er, at, at Lars taler om ledelsessvigt, og det er jo, jeg er jo selvfølgelig enig i, at det her det er ledelsens ansvar, men det er alles opgave. Mm. Det er alles opgave at få gjort noget ved det her. Og faktisk har jeg, har jeg også haft en, en, eller været involveret i en sag, øh, som ligner den her lidt, og hvor, øh, hvor jeg oplevede, at det var en kollega, der sagde fra på vedkommendes vegne, det her var grovere end bare god og flytte. Det her mm. var sådan øh, decideret, øh, ikke fysiske, men, men, øh, men verbale overgreb, eller mentale overgreb. Øh, og hvor der er en kollega, der siger fra, der bliver gjort noget, ledelsen håndterer det. Men så er der en gruppe kollegaer, der reagerer imod det, fordi han, han har da ikke gjort noget forkert. Hun har mm -hmm. jo selv været med på den på et mm -hmm. tidspunkt, og han var også bare sådan en guttermand, og hvorfor skulle han øh, øh, pålægges ansvaret for det her? Og det var altså meget, meget hårdt for, for den her kvinde, der var udsat for det. Ja. Og der kan man sige, derfor er det så vigtigt at starte før det her opstår. Ja. Altså, at vi har en, en kultur, hvor vi passer ordentligt på hinanden og hvor det ikke bliver sådan noget mere udskam hinanden. Og vi ser det jo også på, på, på sociale medier. Som siger, der er rigtig mange, der står frem. Også rigtig mange af vores medlemmer. Helt almindelige mennesker. Ikke nogen, der ellers befinder sig i mediernes søgelys, som siger fra. Og som lige så snart deres navn er ude på, på, Facebook, så bliver de, undskyld mig, svinet til. Og det altså... Så det fortæller os jo, at, at vi stadig har et stykke vej igen. Men det er så ikke på arbejdspladsen, og det synes jeg faktisk er en ja, ja. pointe, ja, ja. at arbejdspladsen er begyndt at tage det her meget, meget mere alvorligt. Og, og det, her har vi jo sådan en situation, hvor en helt naturlig ting, en fløjt, Uh, sådan set også, et, det kan være et kæresteforhold mm. og alt muligt andet. Men det krydser et professionelt spor på en eller anden måde. Uh, og dermed så, så bliver det også interessant ja. for en leder at gå ind i. Men det er jo det, der er dilemmaet, og det er derfor, det er et dilemma. Ja, ja. Uh, uh, og det er derfor, det er godt at diskutere, hvor går grænserne så i forhold til, hvornår, hvordan og hvordan vil vi have det, hvis lederen gik ind. Så tag diskussionen ud på arbejdspladsen, altså omkring, hvordan I ser det her. Hvilke forventninger har I til jeres ledere, til jeres kolleger, til os selv og sådan noget. Og så lad os få en diskussion om det. Når du siger, at de begynder at tage det meget alvorligt ud på arbejdspladserne, og mm. jeg formoder, at det i hvert fald er de store arbejdspladser også, men måske også de små. Men hvordan tager de det alvorligt? Gør de det, som I står og plæderer for nu? Eller eller nu har vi lavet en, en politik på området, og så må det være det? Du må starte, du bare. Jamen, altså, der er rigtig mange arbejdspladser. Altså, de, jeg tror, de fleste store arbejdspladser... eller alle store arbejdspladser har haft en personalpolitik, som på en eller anden måde beskrev det her med, at vi skal omgås hinanden med respekt. Mm. Jeg tror, at der er rigtig mange, der i lyset af de her sager, har været nede og kigge på og givet deres øh, politikker, og ikke mindst deres retningslinjer, et service eftersyn. Mm -hmm. Og sige, okay, en ting er, at vi har skrevet de der ting. Er det også noget, vi har fået kommunikeret nu? Er det noget, vi også ligesom får masseret ud i vores organisation? Hvad sker mm. der egentlig, når vi mm. onboarder nye medarbejdere? Mm. Hvad er det egentlig? Uh, hvad, hvad er det egentlig, de bliver klædt på til? Hvad er det for en kultur, de møder her? Uh, hvad er det? Og det er jo der, vi skaffer fremtidens nøglemedarbejdere. Det er jo de der nye medarbejdere, der kommer ind. Hvordan er det? Vi sikrer sig, at det er dem, der bliver kulturbærer uh, om to til tre til fire år, uh, når de har været et stykke tid, og skal tage imod de nye medarbejdere. Altså hele den der diskussion omkring det, både når vi snakker forebyggelse, men også, hvordan bliver vi i stand til at uh, at opdage tingene og skride ind over for det, når der så opstår noget. Det må man være bevidst om, at det kan ske på alle typer af arbejdspladser. Men når der har stået respekt i en personalepolitik, har det så været respekt i denne type sager, eller har det bare været sådan en generelt aspekt, som vi alle sammen kan være enige i, at selvfølgelig skal vi være respektfulde over for hinanden? Altså, jeg tror, der er stor forskel, og vi ved også, at der er mange arbejdspladser, som ikke har retningslinjer i forhold til seksuelle krænkelser eller mobning og seksuelle krænkelser og så er man begyndt at tage det mere alvorligt nu. Der er også mange, der har, mm. og så er der dem, der har dem liggende i skuffen. Mm. Øhm, så, så jeg tænker, det er i hvert fald øh, første skridt. Det vi ved i forhold til store små arbejdspladser, øh, helt personligt har jeg på vegne af HK Privat deltaget i rigtig mange arbejdsgrupper øh, på vegne af virksomheder, brancheforeninger, danske advokater. Har vi sammen lavet øh, sådan en modelpolitik for, hvordan man kan gøre det, nogle, nogle øh, nøgleredskaber. Vi har brugt de her kort, Øh, og, og, og gjort alt hvad vi kunne for at klæde på netop i de her små virksomheder, øh, at, at fordi hvis man har en professionel HR organisation mm. og der er styr på tingene, så er jeg opgaven der at få det op af skuffen ja. og få det brugt til noget. Men på mindre virksomheder, hvor man måske kun er fem medarbejdere og de to af dem er mand og kone eller hvad det kan være, mm. der er det altså en anden udfordring. Så der er vi nødt til øh, som brancheorganisationer, som fagbevægelse, altså som, som lederorganisation, at alle sammen hjælpe virksomhederne med at få, ja, øh, helt banalt, taget snakken, få lavet nogle retningslinjer. Det løser ikke noget i sig selv, men hvis man bruger det til noget, så kan man faktisk løse noget Men Der er også et element om go-to-personer. Altså det der med en ting er, at man, man, man ligesom gennem personalpolitikken får udstukket nogle retningslinjer for, hvad der er i orden. Ja. Og der er ikke. Men hvis man nu ja. oplever noget, der ikke er i orden, hvor pokker går man så hen? Ja. Jamen så går man til lederen. Det er det, man normalt vil sige. Jamen Hvad er, hvis lederen er en del af problemstillingen? Mm -hmm. Hvor går ja. man så hen? Jamen så kan man gå til tillidsrepræsentanten. Det kan være, at tillidsrepræsentanten sådan set. også er en del af det. Måske ikke direkte, men måske repræsentant for en, skal være nogle en kultur og sådan noget. Ja. Hvordan pokker, er det så? Skal vi så lave nogle trampestiger, okay. øh, udenom de der formelle systemer, så man alligevel kan komme af med en ting, eller nogle steder, hvor man kan få drøftet, altså eksempel for før, er det i orden? Altså, vi har haft den fløjt, er det i orden, det her, at, at, at hun bliver ved med at, <coughs> at, at gå efter mig her? Uh, altså, inden man nu går til chefen og sætter en sag i gang, mm. så har et eller andet sted, hvor man kan få drøftet sagen med, mm. med nogle andre, få nogle andre uh, perspektiver på. Mm. Det kan man godt diskutere på en arbejdsplads, fordi så får det liv uh, uh, på arbejdspladsen, så er det, vi, vi kan gøre os fortjent til at opnå det, som er målet for os alle sammen, 0-6 ja. på arbejdspladsen. Der er, der er en kommentar her, hvis to medarbejdere har et personligt kæresteforhold, kan de underskrive en lidt kontrakt, at de begge er med i det frivilligt? Hvis en vil ud af kontrakten, skal det noteres, og begge informeres, inklusive forventninger tilbage efter? Ja, er det et bud? Øh, altså, jeg synes, det bliver meget formelt. Jeg forstår øh, rigtig godt tankerne bag forslaget, men jeg synes, det bliver meget formelt. Mm -hmm. også fordi øh, der er både øh, uformelle og formelle øh, magtrelationer imellem mennesker og det at skrive under på en kontrakt kan jo være lige sådan som at øh, hun gik med ind i det kopirum. ikke? Altså, mm -hmm. øh, så, så, så jeg tror, at det øh, jeg, jeg tror ikke det, det løser ret meget, og jeg tror, at det vil være svært at forestille sig en situation, hvor det ikke vil forekomme kunstigt. Mm. Øhm, så, så jeg synes kontrakten skal være på arbejdspladsen. Altså som medarbejdere og som ledelse og som arbejdsmiljøorganisation her, der har vi altså en kontrakt med hinanden, at vi behandler hinanden ordentligt. Ja. Og hvis du oplever, at din kollega virker som om han eller hun bliver udsat for noget, så er det her du går hen. Så kan man stadigvæk som kollega tage snakken med, kollega, altså med sin sidemand. Fordi det, det synes jeg jo også er vigtigt at gøre, at man ikke får råbt vagt i gevær over for noget, som, øh, som øh, Pernille ved siden af mig helst ville have, at, mm. øh, at jeg var stille omkring. Øh, fordi det skal vi jo også have respekt for. Men hvis man laver den der kontrakt, så kan man i virkeligheden både øh, håndtere, eller man kan i hvert fald bedre håndtere seksuelle krænkelser, men også anden, andre former for mobning og chikane, som forekommer på mm. arbejdspasserne. Der er lige en til dig, øh, Lars. Hvordan får vi fat i de omtalte kort, vi burde sende et sæt kort ud til alle vores TR og AMR? Ja, hvis I går ind øh, på jeres browser og så søger efter, hvor går grænsen, øh, så kan I komme ind. Øh, der har arbejdsmiljøet eller parten i arbejdsmiljøet lavet en helt temaside omkring øh, håndtering af, af seksuel psykagen. Der ligger nogle forskellige øh, dilemma-kort, som I kan printe ud. Øh, der ligger nogle plakater, øh, og der ligger øh, i øvrigt også en lille pjæse øh, med nogle gode råd til, hvordan man kan... Øh, temaer, man kan tage op på arbejdspladsen. Så, så hvor går grænsen? Google ja. det. Ja. Og, og, og det jeg bare lige ville tilføje, ja. det er, at vi har jo lavet nogle dilemmaer, som er rigtig gode, og som kan bruges mange steder. Men der er faktisk også muligheden med de her prinselkort for at gå ind og skrive sine egne dilemmaer mm. Ind, så man kan tilpasse det til en konkret arbejdsplads. Ja. Og det kan nogle gange være en rigtig god idé. Og I kan se de dilemmaer, vi, det er jo nogle af de dilemmaer, vi har også tager udgangspunkt i, at kan, de kan, det kan skabe masser af diskussioner ja. øh, omkring dem. Ja. Så lad os gå videre til et nyt dilemma, som hedder en ny medarbejder føler sig stødt af den lumre jargon i en afdeling, hvor vidtigheder om køn og sex er hverdagskost. Altså, en ny medarbejder føler sig stødt af den lumre jargon i en afdeling, hvor vidtigheder om køn og sex er hverdagskost. Vi har jo ytringsfrihed i det her land. Ja, det har vi jo. Og, øh, og vi har også... Og nu er, nu er jeg tilbage ved det der med, at det værste, vi kan være i Danmark, det er at Ja. Eller eller være, være hende, der er lidt snærpet. Ja. Øhm, så det er jo utrolig svært at komme ind i det her. Øhm, heldigvis øh, blev, blev bekendtgørelsen jo lavet om, så man ikke længere kan bruge det her som undskyldning for, at der kan opstå krænkelser på arbejdspladsen. Man kan ikke længere sige, det her var bare en del af vores tone her i køkkenet, mm -hmm. eller hvor det nu være. Men det ændrer jo ikke på, at det er enormt svært, og det er enormt svært at få sagt fra, og du er nødt til at prøve at finde en allierer. Og hvis du er den, der mærker det og, og, og det i de virkeligheden rører eller går på eller gør ondt på, så, så, så ligger der et meget tungt ansvar på dine skuldre, hvis det er dig, der skal gøre det. Mm. Og derfor er, er det noget af det, jeg er aller, øh, mest opsat på her, det er at få aktiveret alle de passive kollegaer, som ikke gør noget, som ikke siger fra. Øh, FH Ungdom har lavet en rigtig, rigtig fin videofilm, øh, som netop giver et eksempel på en kollega, der siger fra, og hvor krænker hvis jeg må tillade mig at kalde ham det, stadigvæk siger, åh lad nu være, og nu har vi det lige så hyggeligt. Men, men hvor det faktisk ender med sådan meget smukt, at, at der bliver klappet af vedkommende, der siger fra. Og det vil jeg gerne øh, booste, at vi får klappet lidt af dem, der tør at holde øje med hinanden. Mm. Fordi det er sådan set også en del af vores, øh, vores opgave på arbejdspladsen, det er, at vi passer på hinanden. Øhm, så, så det skal man også, hvis man mærker nogen, der bliver støttet over kulturen, men det kan jo være svært, hvis man selv er fartblind. Ja. Jeg synes det er ikke, at nogle vidigheder øh, omkring sex og køn i Dansk Danmark hører til det på en arbejdsplads. Og det er et spørgsmål, om det nogensinde har hørt til. Men i, i hvert fald synes jeg ikke, det hører til. Jeg vil skride ind over for det øh, som leder i forhold til at holde en professionel tone. Mm. Men jeg synes, det, der er interessant ved det her dilemma, det er, at det er en ny medarbejder, som kommer ind. Og det, når der kommer nye medarbejdere ind på din organisation, mm. nu snakker vi kultur, så er det jo altså du som leder til Tillets Så skal du slå lidt lapperne ud, fordi det er det, du kan lære noget om din mm. egen organisation. Mm. Yeah. Fordi der kommer der pludselig nogle fremmede eller andre øjne på. Øh, og du går og bliver fartblind i dagligdagen. Ja. Du går og luller dig ind og siger, ja, vi er en god virksomhed. Ja, der er lidt frisk tone, men, mm. men, det kan vi sagtens holde til. Så kommer der en ind og siger, hallo, der er altså et eller andet her, og det bør altså være en anledning til, at man tager det død hammerne alvorligt og tager en snak om det. Og lur mig, om ikke der ligger noget i denne her case, hvor man vil sætte sig ned og sige, det er fuldstændig rigtigt. Der har vi gået og bildet os ind, at det går nok alt sammen. Man har simpelthen ikke set, at der er faktisk nogen, som også lider under den mund og tone, vi har her, ja. og det her tøge og alle de her øh, vidigheder, vi går og fortæller ja. til hinanden. Så, så derfor det er det et rigtig godt, øh, jeg synes det er et rigtig, jeg ved ikke om det, det er et dilemma, men, men jeg synes virkelig, man skal tage sådan en sag alvorligt, når man får sådan en henvendelse. Hvordan syretester man, øh, hvad skal vi sige, den måde, man taler på, når man selv er blevet totalt øh, død over for det? Men det gør man jo for eksempel ved at, at tale sammen. Måske også ved at, at, at lave øh, nogle anonyme spørgeskemaer, få det mere, bedre masseret mm -hmm. ind i APV'en, mm -hmm. at, man, at man får talt om de her ting. Øh, fordi, fordi jeg tror, det er helt rigtigt, at når der kommer en ind, og er ligesom øh, øh, den der kanariefugl i, øh, mm. i guldminen, ikke? Øh, eller kulminen, øh, så, så er det der, man reagerer. Men i virkeligheden går der formentlig en masse kollegaer rundt, og heller ikke synes, det er behageligt. Mm. Men man kommer til at gå i tørhørklubben og, og være med til øh, måske bare at grine af, men måske også videreføre en kultur, som man egentlig ikke synes om. Ja. Fordi man ikke ved, hvad man skal stille op. Så hvis der er, øh, jeg er helt enig i det der med en ny medarbejder, så er det nu, du slår lyttelapperne ud, øh, chef, ikke? Fordi her kan du altså her kan du lære noget. Jeg plejer at sige til mine nye medarbejdere, I har tre måneder til at lære mig noget nyt. Ja. Altså Som regel kommer der nye medarbejdere så og siger, det er mig, der skal lære nej. Ja, det er det også, men det er også mig, der skal lære noget. Om tre måneder, så har jeg fået lært dig alle vores unoder. Du har vendt dig til måden, vi gør tingene på. Du har fundet en god mening med tingene. Så stil spørgsmålene. Uh, sig det, du reagerer på, så, skal, så kan vi tage snakke om det, så kan jeg beslutte, om der er en god forklaring på, hvorfor vi gør, som det gør, uh, hvorfor det er. Men stil spørgsmålene, fordi det er det, jeg bliver klogere. Uh, og efter tre måneder er man ja, blevet en del af det. så du er blevet en del af det, så, så, så får du relationer bygget op, og du, om det er jo derfor, nå, ja, og så videre, og så videre, så videre, og du fatter en af de der, mm. hvor du så finder den jargon ind, hvor du passer, og så videre. Der er mange forklaringer på det der, men slå lytlapperne ud når du får en ny medarbejder. Ja. Det er altså guld cool værd. Hvis jeg må sige en lille bitte det ting. Du gerne. Når vi ser, at mænd besvarer vores undersøgelser omkring seksuel chikane, så er det en meget, meget høj procent, der synes, at det her med vittighed er ubehageligt. Mm. Øhm, og det kan godt være, at de selv er med til at knine mm. af dem, ja. men de synes altså ikke, det er rart. Mm. Så lad os bare få det væk. Mm. Ja. Det hører ikke til en professionel arbejdsplads, det gør det ikke. Men det findes stadigvæk. Ja, selvfølgelig. Okay. ja. Og ja. Og ja. Der er et spørgsmål, der hedder, at arbejdsgivers ansvar tilbyde hjælp eksempelvis i form af psykolog til den krænkede, hvis det er en sag, der ikke bare lige går Er det det? Ja, selvfølgelig. Altså, det er ledelsens ansvar, sådan at sørge for, at der ikke foregår øh, nul tolerance over for seksuelt sikkerhed på arbejdspladsen. Mm. Sådan er det. Men det er også et spørgsmål om at håndtere de sager, som så alligevel måtte opstå. Og de opstår, selvom du er nok så øh, omhyggelig i forhold til at forebygge. Og så skal du selvfølgelig også håndtere den professionelt. Og det er jo selvfølgelig et spørgsmål om, at man øh, tager, tager opmærksom på, på den krænkede person og sørger for, at vedkommende bliver hjulpet så godt som muligt. Selvfølgelig også i forhold til, til de krænker, øh, eller den krænker, der er der, og sørger for, at, øh, at vedkommende også bliver hørt, og der er noget retssikkerhed omkring de der rammer. At processen øh, kører øh, professionelt øh, i de her sager, det er helt afgørende. Mm. Selvfølgelig også, at vedkommende bliver hjulpet, øh, hjulpet videre og kan komme sig over de her øh, oplevelser. Øh, det er selvfølgelig et alt for umiddelbart. Men ligesom hvis du falder ned ad en trappe, hvor trinene ikke er i orden, så er det også ledelsens ansvar at sørge for, at der bliver passet på dig bagefter. Og det her er fuldstændig samme. Jo, det handler om at få folk tilbage. Altså, seksuel chikane er ligesom mobbing, og det er destruktivt uvæsen. Altså, det går ikke alene alvorligt ud over de mennesker, som bliver ramt af det. Det går altså også ud over de teams, de afdelinger, hvor det foregår, og på den måde går det også ud over hele arbejdspladsen. Så arbejdsgiver har altså også en, et virkelig vigtigt incitament til at gå ned og arbejde med det der, ikke kun af menneskelige hensyn, men også fordi at det handler om at få... Få folk tilbage på sporet igen, og få dem til at tro på kollegerne, få dem til at tro på en arbejdsplads igen. Hvis ikke du gør det, så kan du altså heller ikke være en, en dygtig medarbejder. Så, så der er alle mulige gode grunde til, at man tager hånd omkring det her, både når vi snakker forebyggelse og professionel håndtering. Skal vi gå videre til et tredje dilemma, ja. mm. som hedder, du opdager, at en gruppe kollegaer har en messenger-tråd på Facebook, hvor de deler billeder af kollegaer med seksuelle kommentarer. Jeg tager den lige igen. Du opdager, at en gruppe kollegaer har en messenger-tråd på Facebook, hvor de deler billeder af kollegaer med seksuelle kommentarer. Nu er vi over i en helt anden boldgade. Og jeg kunne godt tænke mig, at vi lige laver en, en afstemning om det. Nemlig skal arbejdspladsen bryde ind og stoppe det, og I har mulighed for at svare ja eller nej, eller ved ikke. Så stem I bare. Ja. Hvis ikke den ændrer sig, afstemningen er slut nu. Så hedder det 100% af vores deltagere derude mener at arbejdspladsen skal bryde ind og stoppe det. men det er jo ikke altid at en arbejdsplads opdager det, tænker jeg. At det er et område, hvor man skal ind og følge mere med i, hvad der foregår. Ja, helt sikkert. Altså, og det er i virkeligheden slet ikke noget dilemma for mig heller. Altså, jeg er fuldstændig enig med vores øh, kloge øh, Ser derude, at, øh, at det er et absolut no-go, det her. Så det, er, det stopper der ned lige med det samme. Og der, jeg vil endda sige, her er vi også inde i, at øh, lidt afhængig af formen og omstændighederne, og der skal kynes nogle sanktioner øh, på det her. Det skal blive stoppes lige med det samme. Ja. Nu ændrer den så lige her til sidst fra 100 til 95, så der er et par stykker, der siger nej. Det kan være, at nogle af dem, der siger nej, har lyst til at skrive i chatten. Det kan vi lige øh, se på. Men er du, du er formentlig enig, Anna? Ja, fuldstændig. Jeg er meget enig. Og jeg er også enig øh, i den grad, at, at det skal alle være med til at stoppe det der. Mm. Altså, Fordi der kan man sige, åh oh ja, men, men kan jeg sige, at jeg var fartblind, da jeg stod og lyttede og ikke rigtig gjorde noget, mm. og måske havde jeg en tusse i halsen, mm. eller måske var det min chef, der gjorde det, eller et eller andet. Men her er den klokke klar. Det skal bare stoppe det der. Og som kollega håber jeg sandelig, at jeg selv vil gå ind og skrive, okay venner, det stopper her. Vi I godt være sød og lade være med det der. Mm. Og, og, og så uanset hvad, så vil jeg nok ringe med alarmklokken, for det her, det er en, en brand, der er i gang. Okay. Øhm, der er ikke noget, der starter med en voldtægt i kopirummet. Det her, det er noget, der starter i det små, og så kan det desværre udvikle sig, hvis der ikke er nogen, der stopper det. Mm -hmm. Der er kommet en spørgsmål, der hedder, hvad med i værksteder, hvor man ser kalenderen af nøgne kvinder, der hænger på væggen? Hvad gør man ved de tilfælde? Er det blevet færre? Ja. Ja. Og det synes jeg er fint. Altså ja. jeg, jeg, ikke alene fint. Jeg synes man skal fjerne de der ting. Det er et professionelt miljø, vi er i, og vi skal fjerne nogle af de ting, som altså eller det, det er vigtigt. Altså, der er mange vigtige symboler, når vi snakker omkring de her ting også. Du kan ikke på den ene side stå og snakke om, vi har en politik, og vi behandler hinanden med respekt og alt det der, og så har du pludselig nogle øh, artefakter eller mm. nogle symboler på din virksomhed, som taler i virkeligheden stik imod de her ting. Så det må man selvfølgelig tænke på, hvordan pokker er det, vi også indretter de her arbejdspladser. Mm. Og det må betyde, at nogle af de der kønsstereotyper, øh, som der er også, dem må man jo også øh, sørge for at få for fjernet fra sin arbejdsplads. Mm. Så ja. ja, det er fortiden. Ja, det er jeg i. Og der er, vel, der er vel trods alt noget af det her, som også bliver fortid i og med, det vi i hvert fald har set, det er, at de unge kvinder har nogle helt andre grænser, end vi andre måske har, ikke? Og er de nye i butikken eller i arbejdspladsen, som pludselig lægger mærke til ting, som vi andre troede øh, var noget, vi skulle leve med? Ja, eller også er de bare mere åbne om ja. det. altså finder sig mindre. Altså fordi, jeg går ud fra, at du også har været oplevet en masse ting, som du ikke mm. synes var i orden, men måske ikke reageret på det. Jeg tror, at de unge mennesker i dag har kvad det, at de også er blevet opdraget til, at øh, der er, Altså, vi har som individ nogle rettigheder, at man kan også stille nogle krav til sin, øh, til sin øh, omgivelser, og man kan bestemt stille krav til sin arbejdsplads. Altså man investerer med det også. Men det betyder også, at vi har en klangbund derinde, der gør, at man så heller ikke står alene. Øh, i samme grad, som man måske har gjort tidligere med sådan nogle spørgsmål, at ja. der ja. faktisk er øh, både nogle omgivelser og et samfund, men også helt konkret nogen, der vil bakke op øh, inde på arbejdspladsen. Ja. Og så tror jeg også, man har sådan. Hvis ikke, hvis ikke man får den opbakning, jamen, så skal man heller ikke øh, være der. Altså, fordi man er så værdiborgen i dag, man må ikke være på sådan en arbejdsplads, ja. øh, hvis man overhovedet er i stand til at flytte til nogen som helst andre steder her. Ja. Så flytter man sig. Ja. Øh, Anne, da vi talte sammen i telefonen, så sagde du at et af de andre dilemmaer som er blandt dilemma kortene vil du gerne have fat i nemlig det der hedder en kollega giver konsekvent personer på arbejdspladsen elevatorblikket. Og jeg tror der er andre end mig der sådan ser tidligere præsident Berlusconi mm. øh, for mm. første gang han ser øh, hvad hedder det hele træde mm. ud af en bil til et eller andet stort møde i mm. EU, ikke? Ja. Altså, hvorfor synes du, den er så interessant, og hvad vil du gøre ved den? Jamen, fordi jeg synes, det er super interessant, det der, som mange måske ikke ser, eller som er sådan meget uhåndgribeligt. Mm. Altså, øh, jeg kiggede bare ned på din skole nu vær, og nu skal, igen er vi tilbage med mm. øh, til at være snærpet. Øh, så jeg synes, det er rigtig interessant at tale om de der ting, som, som er svære og meget dilemmafyldte. Fordi der vil være en gruppe, der siger, altså det kan han jo ikke gøre for, han er glad for kvinder, så derfor øh, kunne han ikke lade være med at kigge. Men det fortæller jo noget om, hvad der er inde i hans hoved. Mm -hmm. Når han ser en kvinde, mm -hmm. så ser han ikke en ligeværdig kollega fra et andet land, som han skal ind og diskutere nogle øh, vigtige ting med. Han ser en kvindekrop og noget seksuelt. Og, og, øh, og det er muligt, at han gør det. Jeg skal ikke bestemme, hvad der sker inde i hans hoved. Men jeg kunne godt tænke mig at få ændret på, at når man som øh, halvgammel, halvtyk mand, øh, og det var det jo så i det her tilfælde, ser en, øh, en smuk kvinde, at man så tænker, det her det er min kollega. Og så kan de bagefter, hvis begge parter synes, det er interessant, så kan de gøre lige præcis, hvad de har lyst til for min skyld. Men, men, men det her øh, at bringe det seksualiseret ind på arbejdspladsen, det, det synes jeg ikke er i orden. Øh, jeg tror, de unge kvinder, de står jo også på skuldrene af mange andre ligestillingskampe, mm. som heldigvis er taget. Så derfor tør de sige noget mere og tør sige mere fra. Og det synes jeg bare, at os, der er, er enten halv eller helt gamle, skal bakke dem op i, i stedet for at sige, at det kunne vi da godt, dengang jeg arbejdede. Ja, det er fint men nu er vi et andet sted. Ja. Så lad os få sagt fra over for det. Og hvis jeg bare lige må sige en lille ting. Det der i forhold til øh, den der kalender med de nøgne kvinder. Nå, men skal vi nu også fjerne alt det, der er hyggeligt eller sjovt, eller vi kan godt lide at kigge på noget pænt. Altså, undskyld mig, men det hørte jeg en kollega, som jeg arbejder sammen med om arbejdsmiljø, sige den anden dag. Skal vi nu også, øh, de har også udlagt alt det, der var hyggeligt. Det stopper altså. Mm. Øhm, og, og ja, jeg siger ikke mere. Nej, men man kan godt høre mange ting. Jeg hørte debatten på P1 oven i købet i sidste uge, som handlede om krænkelser i Socialdemokratiet DSU, mm. hvor der kommer de mest horrible sms'er ind undervejs. Ja. Altså ja. med ord, som jeg ikke engang kan få ud af min mund her. Så, så der, er jo, altså, der er jo stadigvæk øh, nogen, der skal overbevises om en anden kultur. Men jeg tænker, hvis vi lige her på falderebet skal sige, altså nu, nu nævnte du go between... Øhm, go -to eller go-to-personer, ja, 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 ja. Øh, som en mulighed, og du vender tilbage til ordet snærpet. Og det er jo fuldstændig rigtigt, at der noget man ikke har lyst til at være i det her land, <laughs> så er det snærpet. Så hvad er det, vi stiller? Hvad er det Hvad er det gode råd, når vi afslutter her? Øh, det, for mig øh, er det noget med at prøve at sætte sig i den anden sted. Og øh, prøve at sætte sig ind i, hvorfor reagerer trine på den her kalender hmm. eller på det her elevatorblik, som jeg ikke har reageret på. Nogle gange er der måske også en indre skam i. Måske skulle jeg selv have fået fjernet den der kalender øh, for længe siden. Det har jeg ikke gjort. Men, men sætte sig et anden sted. I stedet for at komme på Christine i forhold til, at det her det er drænge mod pigerne, hmm. eller videre, så videre. Og ja, øh, mænd er også krænket, så det er ikke for at sige det. Men, men det her er ikke en kamp kønnene imellem. Det her er en kamp for et ordentligt miljø på arbejdspladsen og på alle arbejdspladser. Alle skal være trygge og sikre. Så det er mit bedste råd, det er, at vi, at vi bliver ved med at passe på hinanden, uanset om vi er leder eller kollegaer, i stedet for at tro, vi skal slås. Og vi begraver stridsøgelsen. Ja. Ja. Jeg, jeg har sådan en mantra, der siger, at hvis ikke, altså det vi ikke kan tale om, det kan vi heller ikke rigtig gøre noget ved. Mm. Så, så det der med at få fortalt omkring de her ting, ja. det er en meget væsentlig forudsætning for, at vi, vi kan gøre noget ved det. Men det at tale sammen kræver også, at du lytter. Uh, det er jo ikke nok bare at sætte noget på dagsordenen, hvis ikke du rent faktisk vil lytte på de ting, der kommer. Mm. Og her er det altså rigtig vigtigt, at vi når hele vejen rundt, uh, og ikke bare laver uh, en fællesnævner og så siger, okay, det er der så flertal for. Fordi så er det, der kan opstå uh, uh, risiko for, at der er nogen, der faktisk lider under en eller anden kultur, som et eller andet flertal ligesom har bestemt, at det er den rigtige kultur her. Så Mit. tal sammen om ja. det, og lad være at tro, at nogen af det er den anden vej rundt. Ja. Altså sig si fra. Ja. Um. Så mod er jo også et ord her, ja? Absolut. Altså mange af de kvinder, der har stået frem her, ja. de har godt nok været modige. For holdt op, hvor de også har stået, du nævnte før, uh, i sporene, uh, når der er debat omkring de her ting. Det har stillet sig op i pressen i nogle af de sager her, det har altså krævet uh, voldsomme kræfter uh, for de her uh, mennesker, og i sådan en sådan grad, så nogle af dem også trække sig undervejs. Men vi skylder dem en kæmpe stor tak for, at de har brugt sig selv uh, som eksempler i det her. Det tror jeg har betydet rigtig meget for debatten ude på arbejdspladserne det, er godt. det var tak. en god afslutningsreplik. Ja, det ja. var det nemlig. Tusind tak til jer to, og tusind tak til jer derude. Og jeg håber, at der var nogle af de gode råd, I kan bringe videre med jer, og lægger ørerne ud og lytter og ser, hvad der foregår, og tør sig fra. Tak skal I have.